styrker. Den er i hvert fald ramt. It's the aeroplane. It's the Twister. Nå, jamen skal vi sange fugle? Det gør jeg. Du holder lige klar. Så der kommer altså... Ja, og hvis jeg siger fugle, hvis jeg kan sige fugle, så siger jeg til dig. Du skal nok lige have den fremme først, fordi dem er jo ikke helt... Hvor højre, Jan? Højre! Højre! Hov! Der! Fucking kat. Meget fint. Har du den på film? Hvor er det, jeg skal komme ned? Ja. Det var dog. I dag. Skal vi over den der? Det er det. Venstre og højre midt for. Den så du ikke? Det så ikke, jeg kunne ikke se den.
Så har vi fast i nettet. Jeg fanger fast i nettet med kameraet. Nej, det gjorde du ikke. Jo, gjorde her. Ja, bagefter. Da jeg skulle til at svinge den vej over. Nå. Men det kommer jo lige. Ned med hovedet. He is coming. Han er ikke lige tid, der skulle lige nakkes en. Hører du lige mere? Ja. Ja, det hørte jeg. Og de var samlet op. Kamera. Væk. Skal slås? Ja. Ned med hovedet. He is coming. Vi er ikke meget over ved dig. Han er ikke lige tid, der skulle lige nakkes en. Hører du lige mere? Ja. Ja, det hørte jeg. Og de var samlet op. Kamera. Væk. Skal slås? Ja. En grisker. Du holder klar sådan her. Kom. 3, 2, nu. Nej, Michael, for fanden derovre. Lort i kaj. Hvor er det, jeg får for? Satan, den ramte skudt. Pæk, mundpatten. Kom herind der. Hvorfor kan du ikke se, at der er nogen, der gerne vil snakke med dig hen? Det vil sige, kun du en arm på ryggen, og så spred benene, så de har noget at gå efter. Kommer den, eller ved den ikke? Har den livet på kære, eller kommer den? Den kommer. Ready? Måske. Og det er en god sekvens, vi fik det, eller hvad? Ja. Fedt. Skal de ind og lege, eller skal de ikke ind og lege? Hvor meget er vi på? 36? Det er meget. Så tager den lige om den, der kommer her. Ja, jeg har fuld fokus på den, der kommer her. Går ikke herover jo. Nu skulle jeg alligevel have chancen.